Sådan der. Hej så alle sammen. Så. Vi spiller nu. Ja, vi gør. Ja, vi gør. Noget Gran Turismo. Ja, vi spiller noget Gran Turismo. Så det er bare lidt I ser den modsatte vej, som jeg gør. I vinduet. Gran Turismo. Oh my. Så er der screenpjat. Hvad står der? Ja. Så vil vi... Yo, what's up, man? Prøv at se det der, så du har et lille hoved. Nej. Ja. Fint, det det hele. Jeg skal gøre. Okay, det har du så ikke. Men den strammer. Præcis, så skal man lige gøre sådan her. Nej. Hvad laver du? Jeg sætter den godt. Så. Så. Ah, shit, der falder krummer ned.